Der har boet mennesker ved Vadehavet langt tilbage i tiden. I jernalderen var menneskenes liv tæt knyttet til naturen. I havet og åerne fangede man fisk og skaldyr. Man samlede æg, fangede fugle og havde sine husdyr til at græsse i den frodige marsk. Selvom vikingetiden mest er kendt for sine togter, var de fleste mennesker bønder og handelsfolk. En af de vigtigste handelspladser lå ved Vadehavet og blev senere til byen Ribe. Ribe, den store by på kanten af marsken, har altid været afhængig af det der kæmpe hav, som ligger lige herude på den anden side af byen. Specielt når de her store storme, sådan en af dem, som vi også lige har, der kommer forbi os i dag, de har drevet vandet ind. Fordi det var sådan, i gamle dage havde man ingen diger. Rent faktisk skal vi helt frem til for 100 år siden, før der kom et dige om Ribe, der kunne beskytte os mod alt det her forfærdelige saltvand, som ville komme væltende ind. Den aller værste af de stormfloder, som vi har papir på, og som vi forstår, og hvor menneskerne har fortalt os noget, jamen det er den, man kan se lige her over mig på den her pind, man har sat op her på skibbroen. Den øverste bronzering i cirka det, der svarer til 5 meters højde, viser faktisk, hvor vandet stod den 12. oktober 1634. Om natten den 11. oktober, lige pludselig, der blæste kraftigt op. Ved nitiden, der var det gået helt galt, og vandet var kommet ind over området. Folk har ikke kunnet flygte. Der er beskrivelse af, hvordan de her ude i de små landsbyer, de kom springende ud af deres senge, de var nøgne, de nåede ikke at få noget som helst med. Og alligevel så har vi en landsby lige her uden for Ribe, hvor der døde 295 mennesker, skriver de. Det kan godt være, at det ikke var helt så mange, men det er i hvert fald, hvad de skriver ned. Herinde i Ribe, som alligevel ligger højt og pænt, der skal man jo se, hen over de huse, der ligger her i dag, der har vandet bare stået. Så det har været noget, man har levet med, og det har noget, man frygtet. Hvis man går rundt i Ribe i dag, for at prøve at finde spor efter den her uhyggelige katastrofe, der skete der natten mellem den 11. og 12. oktober i 1634, så kan man selvfølgelig ikke finde dem, fordi der blev husene jo også skyllet væk, og man har bygget nye huse, og man har levet livet videre i de næste 400 år. Men der er et sted, hvor vi er så heldige, at vi kan finde det her bare lille bitte spor af den her stormflod, og det er Ribe Domkirke. For 1634 stormfloden var så stor og så farlig, at den jo gik ind i domkirken. Så herop i domkirken er der nogen, der har synes, formodentlig kort efter stormfloden, nok ikke samme dag eller næste dag, men kort efter har de været op, og så har de hugget et mærke ind i pillen her, og ovenikøbet været så flinke, at de har skrevet til os, at der står anno 1634. Og hvis man kigger på det mærke, så kan man se, at på det her tidspunkt, da stormen var værst, og der stod vand i kirken, der har det altså været oppe her i 1,70 meter over gulvhøjde. For medmindre man var mere end 1,70, så har man altså stået i vand og skulle op og trække vejret en gang imellem. Så de her mennesker har virkelig kunne mærke det, og de har kunne se det på deres bygninger, og sådan et sted her som domkirken, der kan det ses. Misthusum var engang en lille landsby, beliggende ude i det flade marsklandskab. Gårdene lå på værfter for at beskytte mod oversvømmelse. Alligevel tog stormen i 1634 også denne landsby. Det flade marsklandskab har været meget udsat og er meget udsat for oversvømmelser. Og derfor har man altid været interesseret i at placere sin bolig så højt som overhovedet muligt. Derfor kan man mange steder i marsken se kunstige forhøjninger, såkaldte værfter, hvor man har placeret bygget sin gård eller sit hus. For at kunne beskytte større områder mod havets indtrængen, har man helt tilbage fra 1100-tallet begyndt at bygge diger. Her i Tøndermarsken, der finder man den største koncentration af havdiger i Danmark. Her har man diget siden midten af 1500-tallet. Det inddigede marskområde, det kalder man for en kog. Og herude bagved, der kan vi se den nyeste kog i Tøndermarsken, nemlig Margrethekog, som er resultatet af, da man byggede det seneste dige, nemlig det fremskudte dige, som stod færdig i 1981. Nogle steder, der går der nogle vandløb igennem de her koge, og for at vandløbene kan komme af med deres vand, så er man nødt til at etablere sluser. Og det er også tilfældet her i Tøndermarsken, hvor en af Danmarks største åer, Hvidåen, går igennem hele marskområdet.
Nu kan man tro, at digning og stormflod er noget, der hører gamle dage til, men faktisk så skal vi ikke længere tilbage i 1976, før at der var virkelig pres på diget. I 1976 der betød en kraftig stormflod, at der var stor risiko for digebrud, og derfor evakuerede man 20.000 mennesker her i Tøndermarsken, fordi at man var simpelthen bange for enorme oversvømmelser. Heldigvis så skete der ikke noget, men den stormflod var baggrunden for, at man besluttede at bygge et nyt og forstærket dige, som går fra Hindenburg-dæmningen ned i Tyskland og op til Emmerlev Klæve lige her nord for højre. Og det er altså en strækning på omkring 12 km. Og diget det beskytter 15.000 mennesker mod havet og ca. 12.000 hektar jord. Og det stod i sin store prøve i 1999, da man havde den kraftige storm den 3. december, og diget forblev ubeskadiget, så det kan godt holde skansen. Går vi langt nok tilbage i tiden, så har Rømø faktisk en temmelig stor historie. En for nogen lidt skjult historie, fordi når man tænker på Rømø, så er det altid stranden. Men går vi ca. 200 år tilbage, så har hvalfangsten været en af de vigtigste indtægtskilder for en ø som Rømø. Tilbage i den tid, omkring 1770, der kom der 40 kommandører fra Rømø. Altså en kommandør, det er så en kaptajn på et hvalfangerskib. Og udover de 40 kommandører, så var der også et utal af matroser. Så ud af en befolkning på 1600 på det tidspunkt, der kom der 40 kommandører fra Rømø. Det man brugte hvalerne til, det var blandt andet olie. Man tog det spæklag, som er ca. 15-40 cm i tykkelsen, og skar det af hvalerne. Og så blev det så kogt op ved nogle trankogerier, blandt andet op på Svalbard. Og det træn, en hval, den kunne give ca. 15 tønder. Det blev så solgt, når man kom tilbage igen til Europa, og så tjente man penge på det. Så vi står oppe i Jura nu, og heroppe der har man resterne af et gammelt hvalbenshegn. Hvalbenshegn, det er fra 1772. Og alle de her kæber og ribben, de er altså samlet sammen i en længere årrække af den kommandør, der har boet herinde på det tidspunkt. Så man har gjort det, at man har savet kæberne af i nogle tilpasse længder, og der har nogle gange kunne give både to og tre stykker ud af en side fra en kæbe. Og så er de blevet sat op som et plankeværk her. Så det har været en af anvendelsesmulighederne for de knogler, man har hjembragt fra hvalfangsten. I 1800-tallet var Fanø et af de vigtigste steder for skibsfart i Danmark. Når mændene var på havet, passede kvinderne landbruget hjemme på øen. Til den årlige Sønderho-dag kan man opleve de gamle folkedragter. I 1868 besluttede man at bygge en havn ved Esbjerg, i stedet for de havne, man havde tabt til Tyskland i krigen 1864. Danmark havde brug for en ny eksporthavn til den store eksport af smør og bacon til England. Senere blev fiskeri og olie vigtigt for Esbjerg Havn. Der har altid boet mennesker ved Vadehavet. De har levet med de vilkår, som tidevandet, vinden, stormfloderne og det flade landskab har budt på. Menneskene har forstået at bruge de muligheder, naturen her har givet.